Ja, det er jo nok fordi, at alle uddannelser efterhånden er blevet lavet om i forhold til dengang jeg selv var under uddannelse. Så det der med at lige få styr på, hvad alle de der nye begreber omhandler, og så hvordan, ja, i det hele taget, hvad er det, han kunne tænke sig? Der er så mange muligheder. Det er for at se, om der er nogle muligheder for mig at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg vil. Fordi det har jeg nemlig ikke fundet ud af endnu. Vi er ude for at se, om vi kan få lidt inspiration til, hvad der findes af, hvad man skal i gang med efter folkeskolen. Det er, fordi jeg har nu en stor søn, som er ved at være klar til at skulle vælge sig en uddannelse. Og så er vi ude for at finde ud af, hvad der er for nogle muligheder. Jeg har det helt fint med, hvis min datter vælger at tage en erhvervsuddannelse. Jeg tænker, at man skal jo følge det, som man føler for og har mest lyst til. Ellers så er jeg også bange for, at man måske kan køre af sporet, hvis man bliver presset ind i noget, som egentlig ikke har ens interesse. Det er nok nærmere, hvis det er noget, så er det nok nærmere det der med, at det er, der bliver set ned på det. Og det bliver jeg lidt irriteret over selv. Som om, at hvis man har en videregående, så er man lige pludselig et bedre menneske og bedre i samfundet. Men altså, hvis ikke vi havde håndværkerne, så havde vi ikke nogen hus. Og så der er et eller andet der ikke helt hænger sammen. Jamen, for os er det vigtigt, at man beskæftiger sig til start med noget, som man interesserer sig for, som man synes, der er spændende. Og så er livet langt. Verden er jo stadig åben, når man har taget den her uddannelse. Man har via UU-vejledning og andet jo anbefalet, at vi skulle læse videre. Man skal dygtiggøre sig intellektuelt, man skal dygtiggøre sig med sit hoved, man skal dygtiggøre sig på universitetet, og det der har været vejen frem. Og det har været talt op i en grad, så erhvervsuddannelserne på den måde bliver talt ned, ved ikke at blive nævnt. Jamen, det var jo det der med skoledelen. Altså, hvis jeg for eksempel valgte STX eller sådan noget, så vil man bare sidde begravet i bøger, og når man så var færdiguddannet, så vil man ligesom ikke have en titel eller noget, man kunne gå ud og arbejde som. Hvor her, der vidste man ligesom, at der var vekselvirkning mellem erhvervsdelen og skoledelen, og så kom man ligesom ud med en titel bagefter. Overhovedet ikke. På ingen måde. Men det var jeg heller ikke selv. Og tog også en masse forskellige uddannelser faktisk efter hinanden, og det har jeg ikke fortrudt. Men måske kunne det være smart at tænke lidt over det før. Jeg er ikke sådan i tvivl. Altså, jeg tænker, jeg vil ikke gerne noget med biologi, men jeg er ikke sikker. For jeg vil gerne se, hvilke muligheder der er for mig. Og hvis jeg vælger noget, hvilke muligheder udvikler det så? Men årsagen til, at de skal vælge en erhvervsfaglig grunduddannelse, er jo, at i Aarhus Kommune er det kun 11% af dem, der går ud med folkeskolens afgangseksamen, der vælger en erhvervsfaglig grunduddannelse. Den procent skal være langt højere op. Regeringens mål er 25%, men kunne vi bare nå de 20%, så var vi jo kommet et langt stykke.